Men nu vil jeg kigge lidt på noget af det, som jeg havde lovet, jeg ville sige lidt om. Dels Game Master-teorien og CMM-modellen, CMM-teorien. Jeg har tænkt mig at uploade en lille video med Jakob Stork, som siger noget om Game Master-tænkningen. Og Jakob Stork, han er en af dem, som sammen med en række andre, Torgild Molly Søholm og Carsten Hornstrup og andre, en hel masse andre, tidligere i Markman Berg og endnu længere tilbage også i Attractor, har været nogle af dem, der systemisk har arbejdet og lavet konsulentvirksomhed og oplæg og foredrag og workshops, alt muligt, og på den måde har præget billedet i Danmark. Og jeg tænker, at det oplæg, som jeg også kommer til at lægge op med Jakob Stork omkring Game Master-teorien, det egentlig er meget fint til at beskrive nogle af de sider, som der også er i Game Master-værktøjet. Så det vil jeg gøre lidt mindre ud af at sige noget om, og i stedet for at sige noget om CMM-teorien. Men inden da, så vil jeg måske lige tilføje, at det I har læst omkring Game Master-teorien, der er det jo det her stillads, man kan bruge dels til sine samtaler, dels til at lave de her, kan vi sige, en kontrakt, en begyndelse, hvor man måske laver en forventningsafstemning og nogle aftaler for, hvad er det, vi egentlig gerne vil nå, hvad er det, vi skal tale om, hvad er rammen. Og med hele kontekstbegrebet i baggrunden, kan man sige, at man med Game Master-værktøjet sætter kontekst sammen med sin samtalepartner eller partnere, hvis det er en teamsamtale, man for eksempel skal have. Og det er selvfølgelig til at få nogle vigtige informationer om, hvor kan vi tage fat i det her henne, det vi skal tale om. Hvad er vores forskellige præmisser og baggrunden og behov? Hvilke opgaver sidder vi med hver især? Sådan så vi egentlig lander til, kan man sige, det samme møde, så vi faktisk er til stede med mest mulig nærvær og fokus, så vi kan få kvalitet ud af den måde, vi mødes på, når vi holder møder. Så det vil sige, at Game Master-teorien er en måde, at vi både kan tale om det, der foregår på et indholdsniveau, hvor vi taler om de konkrete aktiviteter og episoder, ting, der er sket, sådan, hvad der foregår. Og så også igen hæver det lidt op på Game Master-niveauet, kan man sige, sådan overbygning eller metaniveau, hvor vi kigger på processen og beskæftiger os med, hvad tænker vi om, dels om, hvad betyder det, vi har talt om, hvad kan det sættes i relation til, hvor er det får en særlig vigtig betydning, hvilke præmisser er til stede, hvilke beslutninger skal tages i det, og også om selve samtaleprocessen. Hvordan går det egentlig med samtalen? Taler vi om det rigtige? Er vi sådan nogenlunde afstemt i forhold til, hvor vi skal bevæge os videre? Og hvad med de forskellige forgreningspunkter, der kan være i samtalen? Kan vi gøre nogle af de valg for enten at tale om A eller B eller C? Kan vi gøre det lidt mere transparent, så vi egentlig bliver enige med hinanden om, hvad vi skal tale om, og måske i hvilken rækkefølge, og hvad vi ikke skal tale om, hvad vi måske henlægger til et andet møde. Den slags form for valg er noget Game Master-stilladset, Game Master-teorien, forsøger at arbejde med hele tiden, for at gøre kommunikation til en fælles skabelse, en fælles konstruktion og et fælles ansvar at løfte. Og selvfølgelig med et særligt ansvar for lederen, eller proceslederen, eller mødelederen, altså den, der forsøger at tage særligt ansvar for styringen af den dialogiske ramme, der nu er sat. Men i et større perspektiv, så kan Game Master-modellen ikke kun ses inden for rammerne af en samtale, altså en dialog, et møde, eller et mødeøjeblik, hvor man skal koordinere noget, men faktisk også en længere proces, der er i gang på ens arbejdsplads, ens organisation, til egentlig at holde øje med, hvad er det for nogle delelementer, vi arbejder med, hvad er tidslinjen i det,
Hvad er det for nogle konkrete aktiviteter? Hvornår skal det finde sted? Hvordan planlægger vi det? Og så egentlig netop gå op og kigger på en større helhed, større proces, og finder ud af, hvilken retning skal det have? Hvordan skal rollefordelingerne være? Hvordan forstår vi overhovedet det, vi skal i gang med? Og sådan nogle ting. Så på den måde, så kan man sige, at Game Master-stilladset kan arbejde både med det, der foregår nu og her i det nuværende samtaleøjeblik, og den kan vi sige, fordeling af muligheder og de valg, der skal tages i samtalen. Og så også på selve mødet, planlægningen af mødet, at man kan tage time-out undervejs, at man kan holde en pause, at man kan introducere noget stilhed på mødet, så folk kan reflektere lidt og netop gå lidt op i niveau, gå op i et såkaldt meta-perspektiv, i en andenordens iagttagelse kalder vi det også, hvor det, der sker sådan nede på indholdsniveau, på aktivitet og kan man sige, det niveau, hvor ting ligesom foregår, hvor handlinger udspiller sig, kan vi ofte kalde for et førsteordensniveau. Det er der, hvor vi gør noget, hvor vi ikke nødvendigvis taler om, hvad det egentlig betyder, og hvad vi skal bruge det til, men vi taler om det som en form for ongoing praksis. Så det kan vi altså bruge undervejs på møder, en lejlighed til at tage et time-out, reflektere lidt over det, finde ud af, hvordan bruger vi resten af mødet, og så videre. Finde ud af, om vi skal sadle lidt om i lyset af noget af det, der er kommet frem undervejs. Til i slutningen af mødet, og måske fokusere mere på, hvad har vi egentlig taget med os hver især? Hvad er det, vi kigger ind i, når vi nu har haft det her møde? Og hvordan kan vi lave nogle gode fælles afstemte måske aftaler om, hvad vi så får fælles fokus på fremover, og hvad vi skal arbejde med at prioritere i den kommende tid. Så nogle ting. Man kunne kalde det et virkningstjek også for samtalen. Dem, der lige har brug for at sætte mig på pause, Emilie og alle andre, I gør selvfølgelig bare det undervejs, så det ikke bliver sådan en lang talestrøm. Det er jo den gode mulighed, der er ved det her fjernundervisning. Ja, men det var som sagt noget omkring Game Master-modellen, som jeg kommer til at uploade også på siden i form af Jakob Storks oplæg. Og nu til CMM-teorien, CMM-modellen. Den blev sådan set i sin tid udviklet af Barnett Pearce, som er professor i psykologi, eller var. Nu er han død for ikke så længe siden, for ikke så mange år siden. Og man kan sige, at han udviklede de her tanker baseret på nogle af de her ting omkring de kommunikative aspekter, altså at vi samskaber, samkonstruerer verden gennem dialoger og gennem handlinger, og var sådan inspireret af både, kan man sige, af hele sådan hele talevidenskaben, sprogvidenskaben, også Wittgenstein og systemiske tanker og så videre, konstruktionstænkninger, at der ikke er én sandhed i verden, men at vi kan tale om tingene på rigtig mange forskellige måder. Og på den måde så var, kan man sige, CMM-teorien egentlig et udspring af en universitetsprofessors sådan tanker sammen med hans kollega Vernon Cronin. Barnett Pearce og Vernon Cronin havde et langt samarbejde omkring udvikling af mange af de her tanker, der ligger bag både Game Master-modellen og CMM-teorien, som er blevet brugt også meget inde i det narrative. Og han er en meget sådan elsket figur sådan, i en dansk kontekst, fordi at i Danmark var det egentlig ikke specielt universitetsverden, eller det var det faktisk primært ikke. Det var faktisk praktikerne, der tog CMM til sig og brugte det rundt omkring i konsulenthusene, og i første omgang sådan meget tæt på, hvordan kan vi sammen forme de forskellige arbejdsfelter, vi er i, uanset hvor vi er henne i institutioner og organisationer, og hvordan kan vi udvikle os ved at have et særligt perspektiv på, hvad det er, vi skaber sammen i dialoger og i handlinger. Historien er omkring Barnett Pearce, der er han jo som 5-årig også oplever sådan sine bedsteforældre, og han oplever sin farfar blandt andet som sådan meget streng og en religiøs figur, som sådan ofte var sådan lidt formanende at kunne tale i sådan
et nej og afgrænsning og sådan at være korrekt. Hvor han måske i sin morfar i stedet for, det var hans farfar. Hans morfar var meget anderledes tænkende og var en spirituel person, der var selvlært mediciner og var en del af sådan Odd Fellow, kan man sige, organisationen. Det vil sige, han kom fra et helt anden tilgang til livet, hvor at vi træffer selv nogle valg, som kan forme den fremtid og den nutid, vi står i. Alting er ikke givet på forhånd, og dermed ikke så regelret, og dermed heller ikke så skæbnebelagt. Så det vi kan tale om, er også noget, vi kan forme. Det vil sige, at vi kan forme, vi kan skabe den virkelighed, vi egentlig gerne vil. Det blev han meget inspireret af, og man kunne sige, at CMM-modellen er på en måde noget, der kunne forene de to vigtige skikkelser i Barnet Pesses liv, altså hans farfar og hans morfar, de her meget to forskellige vidensregimer og måder at være i verden på. Netop fordi, at der er jo ting i verden, man ikke har indflydelse over. Sådan kan det opleves. Og det er det, som der er med det her konteksthierarki, altså CMM-modellen. Hvis man lige tager den frem, nu har jeg lavet den sådan en lille udgave her til kamerabruget her, der kan man se, at CMM-modellen er bygget sådan op, at den består jo af, det behøver faktisk ikke at være en trappe. Nogle gange bliver den også afbildet sådan, i sådan et format her, hvor det ligesom er sådan en ringe i vand. Men ideen er den samme. Vi har at gøre med en hel masse forskellige typer af kontekster, der eksisterer samtidigt. Og den øverste kontekst, kan man sige, er den, der er sådan den mest overordnede, der kommer til at bestemme, hvad der foregår længere nede. Altså at kulturen i for eksempel organisationen, institutionen, at det er sådan her, vi gør her, eller sådan gør vi ikke, det plejer vi ikke at gøre, eller her, der udviser vi den og den form for praksis. Vi har nogle forskellige dominerende fortællinger om, hvordan vi gør. Man kan sige nogle forskellige normer, som netop er kulturelt bestemt. Og derfor hedder det øverste lag kultur. Og det kan man så også være en national kultur her længere oppe, eller en global kultur. Det oplever vi for eksempel nu her med den her coronakrise, hvordan begivenheder, der foregår mere globalt og bliver italesat sådan, i medierne osv., får en konsekvens helt ned i, hvordan vores relationer er, og hvordan vi egentlig arrangerer møder, eller aflyser møder, eller har dem på en særlig måde, til hvordan vi egentlig taler med hinanden om det. Det vil sige, at enhver form for kommunikation er en strøm af begivenheder, der egentlig bliver formet efter, hvilken form for kontekst vi egentlig taler ud fra. Og hvis vi lige bliver ved modellen lige lidt endnu, så kan man sige, at det mindste, den mest, kan man sige, jordnære, den mest almindelige, nej, det vil være forkert at sige den almindelige, men den kontekst, hvor vi meget ofte befinder os på en måde, hvor vi ikke måske opdager, at vi har en indflydelse over tingene, det er egentlig, når vi bare taler sammen, og vi egentlig former hinandens billede af verden. Så talehandlinger, det at noget bliver sagt, det er et indspark i kommunikationen, ikke? Har du lige 2 minutter, jeg skal lige tale med dig omkring et vigtigt aspekt i det, vi laver. Det sætter en masse tanker i gang. Altså måden, det bliver sagt på, den situation, den kontekst, relation mellem dem, der taler sammen, alt sammen er med til at sætte en hel masse form for meningsskabelse i gang. I oplægget med Jakob Stork, der vil han komme ind på også omkring, hvordan han sammenligner kommunikation med en dans med dansepartnere. Og man kan sige, at man kan ikke, hvis man danser sammen, kan man ikke være upåvirket af det, den anden gør. Det er hele tiden et samspil mellem forskellige kræfter, som tilpasser sig hinanden for at kunne forme en fælles dans. Det der også kan siges omkring det her med talehandlinger, det er også, at i det mest fundamentale i kommunikation, der handler det jo også om
det, man kunne kalde lyttehandlinger. Altså noget af det, vi er meget sensitive omkring, kontekstsensitive omkring, det er, bliver der egentlig lyttet til det, jeg siger. Det indspark, som jeg har her på personalemødet, eller i en samtale med kollegaer, eller det kan være formelt eller mere uformelt, bliver der egentlig lyttet til de perspektiver, som jeg har bydet ind med som medarbejder her. Og det vil der typisk være, det bliver der brugt meget energi på egentlig, at forholde sig til, om der egentlig er hul igennem, om der er ørenlyd. Ligesåvel som, at der sker en stærk påvirkning af de talehandlinger, der opstår hernede i konteksthierarkiet. Ja. Som man kan se på den her lidt større tegning, så er der nogle forskellige kræfter, der virker nedad i CMM-modellen, som bliver kaldt for de kontekstuelle kræfter. Som sagt, at kulturen, sådan gør vi her, det er vores foretrukne måder at arbejde på, det er kulturen her i huset osv., vil virke nedad på, hvordan folk kommer til at forstå sig selv fagprofessionelt. Altså, hvad er det, vi siger om os selv, og hvad er det, vi ønsker, vi selv bliver set som, og hvad er det, andre ser os som. Så den selvfortælling, der ligger her, bliver hele tiden formet af, hvad er overhovedet muligt at blive til som her. Hvilken form for medarbejder kan man blive? Hvad er præmisserne for det? Til hvilke relationer har vi til hinanden? Hvordan er vores forhold til andre egentlig på arbejdspladsen? Hvad er deres forhold til os? Hvad er forhold til lederen og den tidligere leder osv.? Det er alt sammen med til at forme nogle måder at tolke de ting, der foregår, og de reformer, der kommer på arbejdspladsen eller på området. De implementeringer af for eksempel IT-systemer osv. Bliver alt sammen tolket ind i, hvordan kulturen egentlig er, hvem der er ledere, hvad de siger, hvad vi siger til hinanden, hvilke former for relationer vi får ind i den her implementering af et IT-redskab, eller en strategi, eller en reform, hvor vi skal til at gøre noget på nogle nye måder. I episoderne, der kan man så se, hvordan de møder, vi holder, hvordan bliver de egentlig tolket, hvad er vores subjektive tolkninger af de aktiviteter, de episoder, der bliver afviklet, og hvordan påvirker vi dem i en eller anden retning. Til som sagt de talehandlinger, der kunne påvirke, som bliver påvirket, men som også med den anden, kan sige, kontekstuelle kraft, den implikative kraft, virker mere opad. Og det vil sige ikke bare lade sig definere. Tænk lige på farfar og morfar, kan man sige, fortællingen omkring barnet Pers, at verden er ikke bare blevet fortalt og udlagt, som om der er en spilleplade med en regelbog, og sådan fungerer det jo ikke, fordi vi er meningsskabende væsener. Og derfor så vil der til hver en tid kunne komme gode argumenter, modfortællinger, andre tolkninger af situationen. Nogle ser barnet, patienten, borgeren på en måde, men nogle andre fagpersoner, de får øje på nogle andre ting og lægger nogle andre vinkler ind i tolkningen af den enkelte borger, barn, patient, så videre, så videre. Og det vil sige, at der er hele tiden et rum for fortolkning og for forhandling af mening. Hvad tænker vi om barnet? Prøv at tænke på den fortælling, som jeg kom med på vores heldagsseminar, nemlig historien om Henry. Man kan sige, den her lille dreng, der sad i sandkassen og kastede med sand, kan I måske huske. Og de ville jo gøre en verden til forskel, om han blev mødt på den ene eller den anden måde. Om det var sådan med, nu kunne man så sige, med farfars løftede pegefinger, eller med den pædagog, som egentlig er i sin gode, kan man sige, ret til at følge normfortællingen om, sådan er kulturen, at vi respekterer hinanden, vi slår ikke hinanden, vi kaster ikke sand i øjnene på hinanden. Det er en del af min selvfortælling som pædagog. Det er en del af kan man sige, farfars korrekte måde at være på, og den er understøttet. Man kan sige, at der er rygdækning og mandat til at opføre sig sådan, til at det er så forskellige ting, som vil være de kan vi sige, valgte
episoder, men også valgte interventioner, at hvis noget så ikke fungerer, så gør vi sådan og sådan og sådan. Det siger vores praksis til, hvordan vi taler med og om og til, i det her tilfælde barnet. Til den implikative kraft, der så kommer fra den anden side, hvor der er måske en pædagog eller en, der kommer udefra, der siger, men kunne det faktisk tænkes, at Henry er i gang med at forsøge at kommunikere ud fra de eneste præmisser, han egentlig har i sin begyndende sprogudvikling, kan vi se ham anderledes. Så det vil sige, at CMM-trappen kommer i virkeligheden til at handle om, kan vi hele tiden skyde en ny tolkningsmulighed ind, sådan så vi udvider spektret af fortællinger, der er at trække på, når det er, vi udøver en dømmekraft som fagprofessionelle. Hvad kan det her også være en fortælling om? Hvad kunne også være på spil i forhold til det, vi ser og oplever? Og på den måde, så kan man sige, at CMM-teorien og modellen jo i virkeligheden er til for hele tiden at hjælpe os med at få de ufortalte historier, ufortalte fortællinger frem, så vi kan handle på dem. Det vil sige, at fortællinger er en vigtig bestanddel også af CMM-modellen. Det er ikke bare talehandlinger og relationer, men det er helt den måde, fortællinger bliver en del af vores arbejdsliv og vores organisationer på. Det bliver simpelthen en social ressource, kan man sige. Og derfor bliver det også vigtigt at finde ud af, hvad der foregår i den kommunikation, der er. Og man kan sige, for eksempel en kollega, der altid siger det samme på personalemøderne, kommer med de samme pointer, måske den samme, så den trækker de samme perspektiver frem. Det kunne både være en fortælling om, at her er en kollega, som enten ikke har følt sig hørt og bliver ved med at gentage sig selv, eller måske ikke er blevet udfordret og forstyrret i en passende retning til at få øje på nogle nye handlemuligheder. Hvad kunne det her også, altså hvordan kunne du også beskrive det her, du fortæller om? Kunne du finde nogle andre måder at sige det på? Kunne du se nogle andre muligheder i det? Og der understøtter hele det arbejde jo det, som I har haft gang i med Carl Tom-modellen. Fordi den jo netop går ombord i at se ting fra andre perspektiver, at undersøge hele systemet, at kigge på, hvilke relationer og muligheder, der også er til stede altid, og dermed være i stand til at tykne nogle nye fortællinger, nogle nye tolkningsspor i fortællingen. Og det kunne hjælpe den omtalte kollega, som altid sidder og siger det samme, som i virkeligheden trænger til også at blive forstyrret. Samtidig med nogle gange også opleves som trænger til at blive anerkendt. Og i den her forstand ikke rost og værdsat, men i den forstand, at man trænger til at få nogle nysgerrige øjne på sin praksis, og få stillet nogle gode refleksive spørgsmål, og blive spurgt om, hvad man selv egentlig går og undrer sig over, osv. osv. Er alle sammen med til at ændre på hele måden, at kontekst bliver sat på. Ja. Det var noget af det, som jeg ville have frem i fortællingen om, hvad CMM-trappen handler om. Coordinated Management of Meaning. Der er jo rigtig meget mere at sige om det, men det her kan forhåbentlig understøtte og supplere den fortælling, som der er i litteraturen, som I kan læse om. Og som sagt, så er det er meget den her bog, kommunikation og skabelsen af sociale verdener, og i underforstået bedre sociale verdener. Hvordan kan man få noget bedre til at vokse frem ved simpelthen at fokusere på kommunikationen, ved at kigge på de forgreningspunkter, der er i kommunikationen, og vælge dem, som er mest foretrukne, og tykne de fortællinger, der trænger til at blive en del af vores professionelle liv. Jeg vil ikke sige mere nu. Den her video den er allerede på vej til snart at være ret lang. Det var egentlig tænkt som en lidt kortere video. Men sådan blev det, og jeg håber, at det gav jer nogle ekstra perspektiver på, hvad CMM-modellen og egentlig også Game Master-teorien, hvad den handler om. I kan se noget mere i den video, som også bliver lagt op omkring Game Master-modellen, og jeg vender tilbage igen på fredag med en lille en virtuel fredagscafé, hvor jeg samler lidt op og kigger lidt ind i næste uge, og også spørger om, hvor I egentlig befinder jer i forhold til hele balancen med at være studerende osv. Jeg håber, I har fået noget godt ud af den her video, og jeg vil ønske jer en fortsat rigtig god uge med masser af sol og gode ting på
på jeres program. Ha' det godt, og pas på jer selv derovre.